Hej, mor. Ja, hun er her. Vil du selv snakke med hende? Nå. Ja. Okay. Ja. Ja, jeg skal nok fortælle hende det. Hej, mor. Hvad er der sket? Din veninde Thea. Hendes far har ringet. Thea er blevet kørt ned. De prøvede at redde hende. Men hun døde under operationen. For han må nødvendigvis herske som konge, indtil Gud har lagt alle fjenderne under hans fødder. Den sidste fjende, der tilintetgøres, er døden. Thea havde en livlig og vindende personlighed. Men frem for alt, så var hun stærk. Så stærk, at hun på det yderste valgte at blive i troen på Jehova.